kommentar. Ja, hvor det har været en god tur. Vi er på vej til Fasano. Vi går igennem Trento. Der er ikke mange kilometer tilbage. Så er vi der. Det er sgu i orden, du. Det er... Og du er udsovet og det hele? Jeg er helt frisk og udsovet. Dejligt. Det er helt perfekt. Og der har vi så hende der, ikke også? Der siger, hvad vej vi skal køre. Det er så Hans Henrik, der er på vej ind til landing i regnvejr. Der er jo nogen, der ikke kan få nok, jo. Men det er også okay. Så har vi simpelthen en masse, der kommer til landing i hans Nivio. Den kan jo bare blive hængende op i luften, mens vi andre vi står hernede og gaver. Det er en dejlig skærm. Den kan måske blive hængt så godt, at han ikke kan komme ned. Nej, der kommer han ind over. Den vil bare ikke ned, du. Eller vil den? Jo. Så er han simpelthen på vej. Det var jo okay. Hvad så, Mads? Har du fået fløjet noget i dag? Yep. Det var jo ikke ret godt, var det? Det var over middel. Okay, godt. 1700 meter. Det er da i orden. Og der var løft ud i dalen til det også. Og på det højeste punkt i Italien, stort set. Og ingen forbindelse. Det er altså... Er vi så højt op? Ja. Ja, antenner, det er der jo sådan set nok af. Jamen, det er en bil. Jeg tror ikke sådan nogle biler til helt nok. Det er ikke mobilantenner. Okay. Det er ikke sådan, det er jo, at det er selve operatøren? Nej, altså det tror jeg ikke. Det går stille. But the horns, they blowing that sound. Way on down south. Way on down south, London town. Så skal de lige ud og pisse af før den store konkurrence. Og Peter, han har pisset af. Det er også halvkoldt. Det er også rigtigt. Så kommer Morten O ind. Han har jo nok fået alle punkterne. Men der var der en okay rute til i dag. Altså, man kan sagtens have fløjet den. Jeg tror også sagtens, at det styrer den i sandheden. Jo, altså vi kom jo med 900 meters højde stadigvæk over den bjerg. Der kommer Mads lige bagved. Det vil i hvert fald stå et 3 kvarter. Jamen, så var jeg jo kun... Hvad var det egentlig, der skete med den der eneste tandem? Den fik lyst til at lave nogle wingover, fordi at det synes vi var sjovere end at flyve den hen til det sidste. Det er bare i orden. Så kommer Nivioen igen ind til landing. Hej fatter!
Du siger om de der nordmænd der. Og jeg tror, vi skal vente til alle de har fået 2 gamespoint, så skal vi til igen. Okay. Ja, task manager er simpelthen klar nu til take-off. Lige på minutten. 1 minut til start. Det er i orden. 1 minut til start. Hvad var din strategi så i går? I går? Ja. Det var bare keep high. Keep high. Keep high, go for it. Fuld akkurat. Okay. Med vingeklapper helt lortet. Og det gik. Ja, ja. Ja, ja. Over tilbage. Prøv tilbage, så er der afsted. Så kommer Peter Lue hjem efter endnu en hård dag. Hvordan gik det lige, Peter? Det gik da helt okay, gør det ikke? Then the man steps right up to the microphone. Hej Mads. Det skal aldrig mere. At du nøler, Morten. Okay. Konkurrence. Der er gået i fuld gang her. Now it's time to go home. Then he makes it fast with one more thing. We are the Sultans. Jeg skal have en gin tonic. Anthony. Ja, det er mig. Gin tonic. Det er mig.